Okay. Kan du huske vores lobster? I'm in love with your daddy. I'm in love with your daddy. Okay, vi har Eon og så Peter Griffin. Peter Griffin bliver næste sang. Jeg kan ikke huske, hvordan det starter. Okay. Men skal jeg bare synge om Eon, eller hvad? Vi gik en tur i skoven og mødte. Må jeg synge? Et eon, et eon. Vi så på egerne og tænkte, hej med dig, du er så sød, og din pels er blød. Dit ansigt er så spidst og fladt. Jeg vidste ikke, hvad jeg skulle gøre, så jeg satte mig ned på hug, og jeg sagde, hej Eon, du er så sød. Dit Eon ansigt, du får mig lyst til at gøre noget dumt, for dit Eon ansigt, det er så blødt, og jeg får lyst til at kysse det med min mund. Stop! Eon ansigtet sagde hej. Eon ansigtet, jeg elsker dig. Yeah. Eon ansigtet, du er så sej. Jeg elsker Eon, og jeg klatrer i træer sammen med dig. Spil vers. Mit Eon, det er så sødt. Eonet, det sad på hug, og det sagde til mig, at jeg kan godt lide spæk. Ja, jeg sagde, Eon, hvorfor kan du ikke lide nødder? Og jeg sagde, spil. Jeg sagde, Eon, du er så sød. Ja, for Eonet, det sagde, jeg har en sød Eon. Jeg kan godt lide smæk, og jeg vil gerne invitere dig ud på en date. Spil videre, okay. Eon, du inviterer mig ud på en date. Og jeg sagde, ja, det vil jeg gerne. Hvor fedt du hen, Eon? Eon sagde, det vil ned på Barresto mere. Fuck, ja. Okay, vers, kom så. Så mig og Eonet, vi tog på Barresto. Og han bestilte en kaffe til mig, og han betalte begge ting, for han er super sej. Jo, han er en gentleman. Ja, et gentle Eon. Og vi sad ved et bord og drak en kaffe sammen med Eonet og hans mor, fordi Eonets mor skulle se, om jeg var noget for Eonet, og det var jeg. Så nu er vi gift. Jeg er gift med et Eon, ja. Og vi lever lykkeligt i et træ. Vi spiser og nyder hver dag. Og Eonet hedder Per. Og Per, det samler nødder til os hver dag. For jeg er gift med Eon. Yeah. Og jeg elsker mit Eon. Jeg er vild med mit Eon. Yeah. Jeg kan godt lide mit Eon. Yeah. Okay, jeg er gift med et Eon, og
jeg er vild med et æren, og vi spiser nødder hver dag. Jeg elsker dig, Æren. Æren, du er min bedste ven. Vi er gift. Æren, jeg elsker dig. Æren, du er så dejlig. Æren, jeg elsker dig. Vi er sindssygt.